Hvad sker der? Hvad sker der? Hej! Vi er lige blevet... Hej! Vi er lige blevet... Vi er lige blevet færdige med... Jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder lige nu. De vil så gerne. De vil så gerne. Men kan ikke. Men de kan jo ikke. De kan jo ikke. Og det er Kraven og, Holle. Kraven og Holle. Og God Music Studio. Vocal tracking og mixing og shit. Yeah. Ja, og så kommer der faktisk en meget god musikvideo også. Ja. Og hvem er det, der skal hjælpe os med den? Det er nogen fra Brøndby. Fra en filmhøjskole der. Ja. Som har lavet en masse sjove ting. Så allerede tak til dem. Fordi at de er søde. Ja, fordi de er søde. Det er Vincent Spokes hud her. Jeg er faktisk rigtig stolt af hans hud. Det bliver ild. HLS-AA, baby og Kraken. Ja. Yeah. Det bliver fucking... Det bliver der er ikke så meget andet at sige, end her kommer en lille teaser. Yeah. Squeezer. De er real, this shit er HLS-AA. Vi putter crunk shit, man, siden er død. Så vi lægger det i, så vi er en i den box. Så der er ikke nogen bitches, der kan fuck med os til trods. For vi vader i damer, jeg bors, du kender det nok. Næh, fuck det så, det kommer nok en dag til dig. Hvis du er sikker, hvor du digger det, jeg ligger som en breaker. Op i den motherfucker, hold så kraven. Bliver ved at spytte ild, til vi ender i graven. Du kan sige det på mit navn, HLS-AA, bitch. Fuck hvad du siger, for vi lægger niveauet. For der var ingen, der troede, det kunne være på mod at være syg i hovedet. Vi så langt forud som en forrud. Banker der på som en årknud. De vil så gerne lave musik, men de har jo ikke nogen som helst ting at have det i. De vil så gerne lave crime, men de har jo ikke nogen.